Jeg står her med min sensei, som der træner mig til karate. Og hvad er karate egentlig? Jamen, karate, det er mange ting. Karate, det betyder tom hånd. Det vil sige, at man bruger sine bevægelser til at forsvare sig med. Hvor stammer karate fra? Det kan stamme flere forskellige steder fra, alt efter hvilken stilart man træner. Vores stilart, den er oprindeligt kinesisk, men kom til USA for mange år siden. Så vores stilart Kempo, det er kinesisk-amerikansk. Hvad lærer man her? Man kan lære rigtig mange forskellige ting. Vi kører flere forskellige stilarter. Karate blandt andet, kickboxing, kung fu, XMA og brasiliansk jiu-jitsu. Så der er mulighed for at lære rigtig mange forskellige ting. Og inde i de forskellige stilarter er der også mulighed for at træne både selvforsvar og former og våbenformer. Hvor mange timer træner I om ugen? Det er meget forskelligt. De fleste træner 2 gange om ugen, og så er der nogen, der træner på mange hold. Det vil sige, at de træner lidt flere gange om ugen. Og så er der nogle få stykker, der træner hver dag. Hvad koster det at deltage? Det kommer også lidt an på, hvor mange gange om ugen man træner. Der er flere forskellige programmer. Hvis man er interesseret i at starte, hvad skal man så gøre? Så skal man starte med at tage sin telefon og ringe til mig. Man kan også gå ind og kigge ind på hjemmesiden, hvis man gerne vil vide lidt mere, før man ringer til mig. Når man så får fat i mig, så kommer man op, eller man bestiller en prøveteam, og så kommer man op og prøver at være med på et hold. Og så finder man ud af det, om det er noget, man har lyst til. Hvad er jeres hjemmeside? Det er www.whitetigerkarate.dk. Vi har forskellige farver på. Hvad betyder de forskellige farver? Det betyder, hvad for nogle hold man træner på. Hvis man træner helt traditionel træning, karate-træning, så har man en sort dragt på. Så er nogen, der har blå dragter på. Det er min hjælpetræner, min bimats. Så er nogen, der har røde dragter på. Det er dem, der træner rigtig mange gange om ugen. Så er nogen, der har kung-fu-dragter på. Det er dem, der træner kung-fu. Og så er der nogen, der har XMA-dragter på. Det er dem, der træner XMA. Så det viser, hvad for et hold man er på. Så det er nemmere for mig at vide, hvad for nogle teknikker folk skal lave. Tag til turneringer? Det gør vi. Hvor har I været henne? Vi har været i England, og vi har været i Sverige, og vi har været i Tyskland. Og så holder vi stævner selv også. Kan du komme på noget sjovt noget, der er sket under en turnering eller en træning? Ja, men der sker tit rigtig mange sjove ting. Det er for eksempel rigtig sjovt at undervise de helt små, fordi de siger rigtig, rigtig mange sjove ting, og gør også rigtig mange sjove ting. Så det er nok det sjoveste ved at undervise, det er at have de helt små der. Kan man altid lære noget nyt, selvom man er fuldt udlært? Det kan man sagtens. Der er altid noget nyt at lære. Og man kan sige, at man bliver aldrig fuldt udlært. Altså man kan sagtens blive meget højt gradueret, men der vil altid være et eller andet, man kan gøre bedre, eller hurtigere, eller højere, ikke? Eller nogle nye stilarter, man kan lære. Så der er altid noget nyt. Vi har lige haft seminar. Kan du fortælle vores lytter om det? Ja, men vi holder tit seminar. Seminar, det er noget, man laver for at blive endnu bedre, selvfølgelig, for at lære noget nyt. Og man kan komme til seminar i mange forskellige ting. Der er også Nujaku-seminar en gang imellem, hvor man træner med Nujaku i en hel time, så man bliver rigtig god til det. Eller bogstavsseminar. Så er der også nogle seminarer, hvor det er nogle udefra, nogle andre, der kommer og underviser i et eller andet. Så det er simpelthen for at træne en masse og lære en masse nye ting. Blive bedre på den måde. Hvad er det bedste ved karate? Åh, ja, det er svært.
Der er jo mange ting, altså træning i det hele taget. Man har altid et eller andet, der er ens favorit. Det kan være selvforsvar, eller det kan være former, det kan være at kæmpe. Og min favoritting ved at træne, det er at lave selvforsvar. Det kan jeg rigtig godt lide. Så ved jeg også, at jeg kan forsvare mig selv. Og kæmpe synes jeg også er rigtig sjovt. Man får lov til at bruge sine teknikker til noget. Men det er altså, det at træne, det giver rigtig meget. Det er ikke kun for kroppen, det er også, man får det også godt af det. Man bliver frisk, og man bliver glad, og man har det sjovt med sine kammerater. Jeg vil gerne sige mange tak. Selv tak.